De intermolekylære bindinger. Gruppe 5. Udarbejdet af Ian, Ole, Mads og Magnus. Dipol-dipol-bindinger. Grundet en elektronegativitetforskel over 0,5 er bindingerne polære, og grundet en asymmetrisk opbygning af molekylerne polære, og har derfor en partiel positiv og en partiel negativ side. London-bindinger. London-bindinger er den svageste af de intermolekylære bindinger, og den findes mellem alle molekyler. London-bindinger skabes ved, at der er en svingende elektronfordeling i elektronskyen i de forskellige atomer, og det gør så, at atomerne kan være polære i en kort periode, og det gør så, at de kan binde sig til hinanden. London-bindinger bliver stærkere, jo større molekylet er, eller jo længere det er, fordi det giver en større kontaktflade, og derfor kan store molekyler have meget høje kogepunkter. Ja, og hydrogenbindinger er den stærkeste af de intermolekylære bindinger, og den kan kun foregå mellem hydrogen og oxygen, nitrogen og fluoratomer, fordi det er de tre atomer, der har den højeste elektronegativitet. Og ja, det betyder også, at fordi hydrogenbindinger er den stærkeste binding, så er det den binding, der er sværest at skille fra hinanden, og giver dermed molekyler, der indeholder hydrogenbindinger, de højeste kogepunkter. Ja. Så har vi aromatisk interaktion, og det er det intermolekylære bindinger mellem aromaterne. Og vi ved alle, at en aromat har et delokaliseret elektronsystem, og der er to måder, at aromatisk interaktion kan ske på. Den første er face to face, hvor to aromater ligger som en sandwich. Den anden er edge to face, hvor de ligger hvor de ligger som et T. Og så har vi kilderne, Magnus. Slut, prut, final.